Nu går jeg bare og hygger mig med det, og synes, det er pisse sjovt at kaste de her tallerkener, som nogen kalder det. Det er bare fedt. Under corona har det været vanskeligt at gå til sport, men det har ikke været tilfældet for discgolf. Der er eksploderet i antal af spillere. Det er muligt at holde afstand, og det er nemt at komme i gang med. I Tilst Bypark blev der i dag holdt Jysk Vintertur, hvor alle 100 deltagelsesbilletter blev reddet væk på 5 minutter. Christian Madsen skal ud og spille en 18-hullers bane med 4 andre. I discgolf handler det om at få sin disk til at ligge stille i kurven. Jo færre kast man gør det på, jo bedre en score får man. Ja, så er den da godt nok ved at være. 5 i! God vind. God vind. Corona, hvor træls den er for rigtig mange, så har jeg altså bare gjort noget for den sport her. Det er vældet ud med folk, som måske ikke har haft så meget de andre aktiviteter, der måske vil lukke ned. Jeg tænker, at vi skal finde noget, vi skal koste alverden, hvor vi kan komme ud og komme til at bevæge os. Og rigtig mange har peget på discgolf. Jo mere du vil, nu mere ærgerlig og træt af det bliver du, når det ikke går så godt. Nu flere der deltager i sporten, jamen nu flere ildsjæle kommer der også. Bare tag sådan en dag som i dag, fuld felt. Fyldt ud på 5 minutter efter tilmeldingen. Det er så fedt. Oh! Der kom følelsen. Det er det, man jagter. Som det er lige nu, så ligger jeg på en del anden plads. Ja, det er sgu et godt spørgsmål. For mit vedkommende, jeg har aldrig været rigtig glad for nærkontaktsport. Og jeg har prøvet det her på PlayStation Move, og synes bare, det var så fedt dengang tilbage i 2011. Men jeg tror, det tiltrækker mange. Du kan spille, når du vil. Det koster ingenting. Du kan få et startsæt til 250 kroner. Der er baner rigtig mange steder, der ikke koster noget som helst. Du kan bare tage dine venner med og en arm, og du kan sådan set få en disk fremad fra dag i dag. Det behøver ikke være særlig god. Det er sjovt, også selvom du ikke kan kaste mere end 70-80 meter eller 20 meter, eller hvor meget du nu kan. Så er det bare sjovt alligevel. Det er sjovt, de folk, der har. Det er sgu bare nogle fede folk. Man får bare et fællesskab. Christian får den sidste energi før sidste hul. Op med den. Det er jo, jeg godt lige at slutte af med. Vi er på en 11. plads, som det ser ud lige nu. Det er skide godt. Jeg synes, der var gode momenter, der var helt på mig til. Så det er nok som det er. Så man kunne da godt have ønsket lidt mere, men det kunne også have gået meget værre. Yes. Jamen tak for spillet, de her.